Flot sølvmedaljer til Amager. Og selvfølgelig også, mens vi er her, sige tak til alle de sponsorer, der har været til vores stævne, og som der har været vores flotte lotteri. Jeg håber, der er en masse af jer, der kan hjem med nogle gode præmier, som vi kan blive glade for. Så tusind tak til de sponsorer. Så tror jeg, at vi er klar til guldmedaljer.